Det er Lyngvist. Der kommer to korte spørgsmål. Ja. Og der er et klip, der giver os svaret, ikke? Jo. Prøv at, vi har faktisk lige noget, vi kan dele det her stykke kage. Ved du, nej, hvad det hedder? Det hedder, nej, det ved jeg ikke. Der, udover det hedder kage, så er det et gåsebryst. Et gåsebryst. Ja. Og nu kommer, det er bare en lille rekvisit og en god undskyldning for at spise mad i fjernsynet og tage med madmunden, ikke? Jamen godt. For nu kommer spørgsmålet. Ja. Tror du, at tidligere sportsvært og nuværende vært på Godmorgen Danmark, Heidi Frederikke, ikke? Hun er på arbejde. Ja. Og hun har den altid søde og smilende kok, Louise Laurent, med sig. Og de sidder og taler sammen. Men spørgsmålet er, om Heidi Frederikke ved, hvad Louise Laurent taler om, ja, når hun snakker om, at det er ok at spise et gåsebryst, som det her hedder. Ej. Det er jo et stykke kage. Der er gået noget galt der. Ja, Heidi Frederikke ved naturligvis godt, at Godmorgen Danmarks kok Louise Laurent taler om den dejlige flødeskumskage, man kalder gåsebryst. Eller, tror du, svar mulighed B? Nej, søde Heidi Frederikke ved åbenbart ikke helt, hvad Godmorgen Danmark kok Louise Laurent taler om, da hun nævner gåsebryst. Faktisk ser det ud, som om Heidi Frederikke for sit indre blik prøver at forestille sig, hvordan brystet på en rigtig gås ser ud, og hvordan man spiser det. Og selv da kok Louise Laurent fortæller, at gåsebryst faktisk er en kage, tror Heidi Frederikke stadigvæk ikke helt på hende. Joachim, hvad er dit svar? Er det A eller B, tror du? Jeg tror sgu på den sidste, du. Hvorfor? Jamen, det er fordi, det var så langt, så jeg ikke forstod halvdelen. Ah. Så jeg tror, jeg tager den sidste. Men det giver mening nu, når ja, du det ser glæder jeg mig til her om Heidi Frederikke. Hun er lidt i tvivl om, hvad gåsebryst egentlig er. Man synes, at det er fest at spise gåsebryst, så skal man spise et gåsebryst og så nyde det og ikke sidde og tænke, nu har jeg syndet, og nu skal jeg have dårlig samvittighed. Så skal man sige, det er det, jeg har gjort i dag. Fantastisk. Og spiser man så ordentligt resten af ugens dage, så skal det nok gå. Kunne det også være kage eller slik? Eller? Gåsebryst er der kage. men jeg synes, at... Det er sjovt. Hold, ja. Hun sidder bare og tænker, hvad foregår der, mand? Din træningsnarkoman. Og jeg vil gerne lige sige til Heidi Frederikke på hendes vej. Jeg har selv siddet i studiet. Jeg har siddet i den stol, Heidi Frederikke sidder i. Ja. Og nogle gange, både fordi man møder tidligt, men også fordi det, man skal snakke om i studiet, er så drænende, ligegyldigt og kedeligt. Så det, der sker, og vi kan måske se klippet igen. Det, der sker, det er, at Heidi Frederikke, hun har givet op. Hun hører ikke efter. Hun kunne ikke være mere ligeglad med, hvad et gåsebryst er. Og pludselig er nogen, der siger, er du der? Ja. Kunne det også være? Og så er det så følgende situation, der spiller sig. Ugens dag, så skal det nok gå. Kunne det også være kage eller slik eller? Gåsebryst er der kage. men jeg synes at du har vundet koppen, Joachim. Det var Lyngvist. Tak.